Jamen, velkommen til Gårdslev Hallen og Gårdslev Gymnastikforening, som ligger centralt placeret imellem Vejle og Fredericia i en lille landsby med ca. 1500 indbyggere. Gårdslev Hallen er blevet udvalgt som et af tre pilotprojekter af Fitness for Alle-kampagnen. Og kampagnens mål er, at foreningsbaserede fitnesscentre, de skal gentænkes, så man kan tiltrække endnu flere bevægelseshandicappede. Vi har designet vores nye tilbygning i tæt samarbejde med arkitekterne for Fitness for Alle-kampagnen. Og derfor står vi i dag i en tilbygning, hvor der netop er taget hensyn til inklusion af mennesker med bevægelseshandicap. Den fysiske indretning i fitnesscentre, ja, den udelukker jo nemlig ofte mennesker med bevægelseshandicap for at træne i vores foreninger. Og det vil vi rigtig gerne lave om på her i Gårdslev. I vores fitnesscenter, der skal man kunne træne i maskiner, som både kan bruges af mennesker med og uden bevægelseshandicap. Og vores instruktører i foreningen, de er uddannet til at træne og vejlede og motivere mennesker med bevægelseshandicap. Så det er jo også et plus. Vores målsætning er at få endnu flere bevægelseshandicappede til at dyrke idræt. Og give dem en oplevelse af, at en idrætsforening også er et sted for dem. Altså et sted, hvor man kan styrke sine sociale relationer, indgå i nye fællesskaber, uden at blive udstillet og synliggjort. Vi har stor fokus på at skabe et hyggeligt miljø, hvor alle føler sig velkommen.